Jeg har spillet trommer, siden jeg var 3 år gammel. Nu er jeg 37, og synes, jeg har øvet nok i mit liv i et lille rum. Så nu bruger jeg også rigtig meget tid på designs, og drumming-musikken er virkelig gode, fordi jeg kan få det fuldstændig, som jeg vil have det. Og det kan jeg godt lide.